I billedet har vi Knud Aage Nielsen, der i slutningen af 1950'erne og i starten af 1960'erne var en fremtrædende badmintonspiller både på nationalt og internationalt plan. Karrieren kulminerede i 1964, da han vandt All England-titlen i herresingen over en anden dansker, Henning Borg, med 8-15, 17-15, 15-4. Det var datidens uofficielle verdensmesterskab. På CV'et står blandt andet også et dansk mesterskab i singen i 1959, og tre nordiske mesterskaber, to i singen og en i herredobbel. Knud Aage Nielsen, også kendt som Grønært, deltog desuden i to Thomas Cup-turneringer i 1961 og i 1964, hvor Danmark i en skandaleombrugsfinale tabte 4-5 til Indonesien. Knud Aage drev i en årrække efter sin aktive badmintonkarriere en sportsbutik i fødebyen Nykøbing Falster. Han er gift med Imre Rikvand, der også er overlængdsmester i damedobbelt med Ulla Strand. Storebroren Poul Erik Nielsen er også noget ved musikken, med tre All England-titler i herredobbelt og mixdobbelt. Og Knud Aage, jeg må jo starte med at høre, hvordan du overhovedet kom til at spille badminton. Hvordan startede det? Altså, det startede ved, at vi boede 100 meter fra Nykøbing Badminton Hall. NBK. NBK, ja. Hvor der var masser af verdensmester og danmarksmester, der har trådt deres barnesko der. Og det blev jo sådan set mit andet hjem. Men jeg må indrømme, at altså, siden jeg var 8 år, har jeg faktisk været en sportsidiot. Så jeg havde det fint med, at vores stadion lå lige overfor. Og der løbetrænede jeg, og tennisspilleren lå ved siden af, der spillede jeg tennis. Og jeg var med i 1901 og var både på første lillepult og juniorholdet. Så det var sport, så det battede. Ja. Ja. Men var der nogen i den familie, der havde spillet badminton? Eller? Min far spillede badminton, okay, ja. Og var en god bryder, men det måtte han så ikke for sin kone. Ja. Men gudskelov, så kastede han sig over. Cricket var han rigtig god til, og så spillede han badminton. Men holdt forkert på catcheren, men det lærer han så, at sådan skulle man ikke holde på catcheren. Og hvordan kom du selv fra at bare at spille badminton op på det eliteniveau, som du nåede? Hvordan nåede du op på det? Jamen, det er jo tilfældigheder, der gør det, og jeg er faktisk ved at vil skrive lidt om det, fordi nu i øjeblikket, må vi indrømme, der går det jo ikke rigtig godt. Og jeg kan jo ikke forstå, hvorfor vi ikke er bedre. Altså i alle rækker på nær de to knægte der. Og jeg ved ikke, jeg kan ikke sige, hvad årsagen er, om de træner, om de ikke træner nok, eller jeg mener, de har talent nok. Men vi må indrømme, at Østen er løbet fra os, og så må jeg også indrømme, at i dag, der er jo lige meget Taiwan, Hongkong, Frankrig, altså der er jo talent, der er jo fantastiske spillere rundt om i hele verden. Nu kan man se hende der, Marine der kommer ned fra Spanien, som er suveræn vores stærkeste damesingespiller i flere år. Hun kommer ned fra Spanien, altså ja, det er jo sindssygt. Ja. Altså. Ja. Men altså, hvad træning ikke kan gøre. Men I havde vel ikke, I havde trænere også? Nej. Altså, jeg har faktisk aldrig haft nogen træner. Ja, det er selvlært. Jeg tror den eneste, jeg ved det ikke, desværre lever han ikke mere, Niels Peter Nielsen, han, jeg tror det er ham, der har lært mig at holde rigtigt på catcheren. Ja. Men ellers har jeg har aldrig haft nogen træner. Christian V. Petersen, han var inspektør og træner ude i ABC, men ham var jeg faktisk uvenner med. Okay, så det var ikke det, du lærte noget? Nej, det var det ikke, fordi jeg var heldig at komme til København og kom i lære som pølsemager nede i Kødbyen. Og havde det rimelig hårdt. Jeg var 14 år. Okay. Og boede sammen med min bror på et værelse med kakkelovn og uden toilet eller bad eller noget som helst. Men så var der en lille snæk, der hed Henning Borg, ude i ABC, som min bror havde sagt, at han var god at spille med. Så vi blev meldt til i ABC's åbne turnering. Der var ikke ret mange turneringer for ungdomsspillere dengang.
Og der gik vi hen og vandt og slog Erland Olsen, senere Kops, og Helle Persson i finalen. Og, og så Pytte og jeg, vi har jo, jamen, vi har jo spillet 100.000 timer mod hinanden, og, og spillet om sodavand, og, og, og det, det var jo noget af det værste, man kunne komme til at, at, at tage, hvis man tabte til ham. Ja. Men når du så, I trænede meget og så videre, havde du nogle forbilleder blandt de dengang stjernerne, så du så op til, eller som inspirerede dig? Altså, ja, altså det havde jeg, fordi jeg så badminton lige siden jeg var 8 år. Altså jeg kan huske, da jeg første gang jeg så Hammergaard, det var oppe i Høng, hvor de var ynglingemester, og, og Paul, han spillede mod Paul Erik. Og der så jeg, hvordan man skulle slå en høj baghånd. Det nåede jeg så aldrig rigtig at lære. Men altså, vi havde jo mange fra Nykøbing. Altså, det var noget, der inspirerede. Ja, det må det have været, selvom jeg... Altså, jeg kan huske, Jørgen Skorp har jeg spillet mod en gang og fik en ordentlig røvfuld. Men jeg kan huske, inde i omklædningsrummet bagefter, så sagde han, ved du hvad, Grønne, at du bliver sgu god en dag, hvis du bliver ved. Og det er det, det... Og... Hvad? Og jeg er helt i tvivl om, jeg har nok haft 20% talent, men jeg har haft 80% vilje og ambitioner om, altså jeg vil være den bedste, starte med at være den bedste i klubben, og så være den bedste på landsdelen, og så være den bedste i, ja, senere hen i Danmark, og hvis man var den bedste i Danmark, så var man også den bedste i, så var man med i verden. Så var man med i ligen, ja. Hvad synes du selv, at var din stærkeste side på banen? Altså, hvad var din plus? Ej, jeg havde sgu ikke så mange stærke sider, bortset fra, jeg havde en fantastisk kondition. Ja. Og det i forhold til Finn Kåre, desværre så var Erland jo bedre. Han er samme årgang som mig, men han havde både en fantastisk vilje og kondition, men så havde han jo også teknikken og slog meget hårdt. Men jeg har jo spillet, jeg ved ikke hvor mange træsætskamp, jeg har spillet mod Erland. Men langt de fleste gange, der måtte jeg erkende, at han var bedre, og han vandt. Men det var en god, han var sindssygt god at træne med. Altså når man havde trænet halvanden time med Erland, så behøvede man sgu ikke ret meget mere den dag. For så havde der, I fået. Der var sådan set ikke mere tilbage. Og jeg kan også huske, at altså, en af de gode træningsnuancer, vi har haft, det var Jørgen Mortensen og Svend Pri, da han kom op som 17-18-årig. Og så Henning Borg og jeg, vi havde to baner ved siden af hinanden, og så havde vi sådan et køkkenur, og så spillede vi alle mod alle, og med sodavand. Hvor var det henne i det hvilken klub? Det var ABC, ja. Og jeg lover dig for, det var ikke sjovt at tage sodavand, det var det altså ikke. Altså, jeg kan huske det endnu. Hvad vil du sige er højdepunkt i din karriere? Er det All England-titlen? Ja, jeg ville gerne have skiftet min All England-titel ud med Thomas Kopp. Okay. Men, og vi havde helt sikkert det verdens stærkeste hold dengang. Vi var favoritter i alle kampe, undtagen min mod Tanjo Hock. Du taler om 1964? Ja, i Tokyo. Hvor I taber? Vi taber 5-4. Ja, og det var lidt af en skandalekamp, ikke? Jo, altså det blev det hen ad vejen, fordi der spillede jeg nok mit livskamp, hvor vi var bagud 4-2, så skulle jeg ind og spille mod Tanjo Hock. Og det var den eneste kamp, hvor indoneserne var favoritter. Okay. Og jeg tabte 40-sæt 15-9. Og der var ingen, der troede på mig overhovedet. Der var kun én, der troede på mig, og det var mig selv. Og jeg var bagud 14-9 i anden sæt, og så kommer jeg op og vinder. Og i mellem pausen mellem anden og tredje sæt, der er jeg ude og prøve bolde, og der stod jeg 20 bolde, og jeg sagde til ham, der skulle kaste bolde ind, sagde, du skal slet ikke røre dem, jeg skal nok tage dem. Og da Tanjo Hock kom ud fra armklædningsrummet til tredje sæt, der førte jeg 9-0 i løbet af 10 minutter eller sådan noget. Okay. Og så vandt jeg den, og så blev det lige pludselig 4-3. Så blev det spændende, ikke? Ja. Så blev det rigtig spændende, for det. Vi havde Finn og Jørgen, de kunne jo ikke tabe, selvom han havde brækket den ene arm. Og så Henning Borg og Erland Kops, de vandt stort første sæt og førte 12-8 i anden sæt. Og så?
Og så kom der flere hundrede indonesiske studenter og tilskuere ind på banerne, og kameraerne blev smadret, og der var fuldstændig kaos, og der kom politiet, kom, og så blev kampene sat i gang igen. Nå, det blev afbrudt simpelthen. Ja, det blev afbrudt i, det blev afbrudt, jeg ved ikke, 20 minutter, en halv time eller sådan, så kom vi i gang igen. Men hvordan vi kunne tage den, det er helt vildt, altså. Ja. Jeg tror, de havde... Men I blev chikaneret meget, ikke? Altså, var der noget med de blitzede? For noget? Det første blitzede de, og så havde de en eller anden, jeg ved ikke, de må have aftalt noget for det. Når vi spillede den ene ende, så havde de hvide trøjer på i den anden. Det var lidt svært at se. Ja, og så når de vendte om, når vi skiftede side, så ved jeg ikke, om de, havde... noget andet tøj at kunne skifte med, men så var det sådan mere mørre, så var det nemmere at se. Så der var fordel. Men det var mere tilråbende hele tiden. Okay. Ja. Men jeg skal indrømme, vi troede jo alle sammen, vi havde jo prøvet det der før, alle sammen, vi var så rutinerede og sagde, de kan råbe og skrige, de kan gøre, hvad de vil, vi skal nok slå dem. Ja. Men det gjorde vi så desværre ikke, og det var... Jeg må indrømme, jeg havde en mareridt i 3 måneder efter, hvor jeg virkelig ikke kunne sove, og Det var en meget, meget... Det var en stor skuffelse. Ja, det kan jeg godt se. Det var ikke... Vi var det bedste hold. Ja. Men hvad hjælper det? Nej. Så... Men ellers vil jeg da indrømme, altså... At det var da også en fantastisk oplevelse at spille mod Pytte i finalen i Wembley. Ja. Altså, vi havde jo løbet og leget, siden vi var 14 år, og spillede. Ja, var det ikke mærkeligt at møde ved? Jo, det var det, og jeg må indrømme, altså bagefter, der sagde jeg, altså, jeg er da himmel henrygt, men det eneste, jeg er ked af, det er, at der ikke kunne være 2 vinder. Ja, det kan jeg godt sætte mig ind i, ja. Men gudskelov, så vandt han der 3 All England-mesterskaber senere, som... Med Erland i Herdom. Ja, ja. Hvorfor tror du, at vi her i lille Danmark kan blive ved med at producere nogle spillere, badmintonspillere, der kan nå op? Victor Axelsen har vi nu, Anders Antonsen. Jeg ved godt, det kniver lidt i de andre rækker, men vi har trods alt hele tiden kunne hævde os gennem årene. Det har vi ikke. Altså for det første er det ligesom en kakkelovn, hvor man smider brand ind. Altså der kommer nye talenter hele tiden, og så bliver der lavet et kæmpe arbejde ude i de små byer. Er det klubberne? Alle de frivillige ledere. Altså, ja. Jeg tager rundt her, nu bor jeg i Jylland, men jeg tager ud i de der fantastiske haller, der er i dag, og tidligere var der jo badmintonhaller. Det er jo sørgeligt, nu bliver de nedlagt. ABC forsvinder, NBK ligner noget fra Østtyskland. Det er det. Ja. Men altså, jeg vil da også sige, at jeg har selv i mange år været ungdomstræner og lave et kæmpe arbejde, og noget der også at få lave nogle både Danmarksmester, og Peter Rasmussen var en af mine super elever i Nykøbing. Ja. Men når man så kommer fra de der små byer i provinsen, så skal man til København på et tidspunkt, som regel er, og være med i den træning derinde. Det får mig til at spørge om, altså hvordan på det, altså før dig og i din overgang, hvordan kunne det være, at man i den lille klub dernede i NBK kunne fostre så mange, der bestjerner simpelthen senere? Der må jo, altså i min tid, jeg føler aldrig, jeg har haft nogen, vi havde ikke nogen træner på, eller sådan noget interessegruppe og sådan noget. Vi var en 5-6 knægte, der løb, men vi spillede jo hver eneste dag fra skole. Og hvis man kunne komme til at spille om aftenen, når de der voksne, de manglede en mand, så var jeg jo inde at spille. Altså, jeg spillede jo med alle de der gamle. Det sker jo i alle klubber, eller sker det også i alle klubber. Ja. Men hvorfor lige Nykøbing? Hvorfor kom der så mange dernede fra? Var det et tilfælde, eller var det klublivet, der var godt, eller sammenholdet? Altså, klublivet var helt fantastisk. Ja. Altså, der var jo Fransen. Og Ferdinand, altså, og så var der jo, hun lavede jo lagkager, og der var inspektører, altså, jamen, det var vores anden hjem, men sådan er det jo ikke i dag, men i dag synes jeg godt nok, altså, jeg synes, der er mange fantastiske ledere, der laver et kæmpe arbejde, så, men, men,
Jeg har lige været ude og give lidt foredrag og instruktion her i Vonsin, lidt udenfor. Ja. Og der kunne jeg se, altså så spurgte jeg, hvor meget de trænede. Jamen, de trænede 2 gange om ugen. Så sagde jeg 2 gange om ugen. Altså, jeg sagde, jamen, de kunne ikke komme til at træne mere. Så siger jeg, jamen, I kan da træne lørdag og søndag og sådan noget. Ja, der er der ledige baner. Ja. Ej, fordi så, der bliver ikke lukket op. Og så kunne jeg ikke lade være med at sige, jamen, så må I sgu da have nogle ledere, der giver bolde og sætter net op. Og så hvis I gerne vil spille, der må der være nogen, der tager jer af. Ja. Men når vi kommer ind på det, så blev jeg jo landstræner, da jeg holdt op i sin tid. Det er rigtigt, ja. Du var det i et par år, ikke? Jo, ja. Jeg var et par år. Jeg var både på, jeg var med landstræner for Thomas Kopperl i 67, og så var jeg træner for pigerne også. Okay. Superkop-pigerne. Og hvor foregik det hen, den træning dengang? Var det ude i klubberne, eller? I Charlottenlund. Det var det, ja. Ja. Og ja, altså pigerne var i Charlottenlund. Jeg tror, at drengene, det var Udskovs Hoved. Ja, der var ikke noget, der hedder Brøndby dengang. Nej, nej. Og der startede jeg med, at vi trænede meget hele sommeren på Endrup Atletikstadion. Ja. Og var lidt forundret over, at Flemming Delf var en af dem, der kunne løbe længst. Nå, okay. Så det han var det ikke, gang. Han var jo ikke kendt for den store træningsgiver. Han var ikke kendt, men gudskelov for ham, så havde han Svend Pri. Ja. Som havde jo de samme, var lært op fra os i ABC, at han havde jo også viljen til, han ville jo virkelig vinde hele tiden. Ja. Men jeg kan huske, jeg var i Jylland, de spurgte, om jeg ikke kunne komme over og træne dem lidt. Og der var Frans Harbo og Henrik Farenholt og Annie Bøh Jørgensen og sådan nogen der. Og så, de kunne ikke forstå, de nåede jo aldrig at komme rigtig frem. Altså, vi regnede jo ikke jyderne for noget, det må jeg lige måske. Altså, når vi mødte nogen, altså, de kom jo. Hvis de kom, så var det allerhøjst kvartfinale eller sådan noget. Ja. Og så sagde jeg til dem, jamen hvor meget træner I? Jamen de trænede så 2 gange om ugen. Så fik de jo et chok, da jeg sagde, jamen der er stort set ikke en dag, jeg ikke har trænet siden jeg er 8 år. Nej. Og det, jeg træner også hver dag. Ja. Hvad siger du så til dagens spil i dag, altså den udvikling, der er foregået? Det er jo endnu mere. Nu siger du, at du træner hver dag. De træner jo flere gange om dagen i dag. Men det er også det, der, altså det, der undrer mig, det er, hvorfor laver de så mange fejl? Når man træner så meget, ja. Når man træner, ja, ja. Altså det er jo altid vores, der laver fejl der, og nu så jeg Vitinghus, altså ja. hvorfor bliver de flade? Altså, ja. Altså i min tid, når Erland og jeg, vi spillede, og Henning Borg og sådan noget, så selv pris, så sad vi og snakkede om, når vi sad i Aarlinge, når ham der, det tager sgu nok. Hvis vi bare kan få første sæt til at gå med 40-50 minutter, så kan vi ikke gå og vinde ham. Altså, jeg siger jo for sjov skyld, altså, ja, vi får sgu noget sovs og kartofler, og de andre, de spiser ris, de kan aldrig klare os. Men altså, det passer nok ikke, for det nu i dag, der er det pasta, men jeg har aldrig spist pasta, så jeg vil gerne have noget rigtig mad. Apropos det, hvem vil du sige betragt som verdens bedste eller mest betydende badmintonspiller gennem tiderne? Historisk set, ja. Altså, der er jo en, der lyser fuldstændig op, og det er Finn Kåre. Han er, altså når man tænker på tennisspilleren Federer og Roger, altså han er komplet, han kan alt, altså det er jo lige meget, det er en fornøjelse at se ham spille. Og når man ser Finn Kåre spille badminton, det eneste, han havde ingen kondition. Men hvorfor skulle man da også have det, når man kan vinde 15 år Englandsmesterskaber? Jeg har vundet en i single, og jeg vil ikke engang bytte med hans 15, altså det er jo helt. Han trænede vel ikke? Trænede han? Eller? Han trænede meget, indtil han var, altså kom 20 okay. år eller sådan. Så vil han gerne leve livet. Yeah. Og han har vel været lidt for glad for at leve livet lidt for meget måske. Yeah. Men det er imponerende. Men det er jo altså det er synd for folk, der ikke har set ham spille, for det han kunne alt med en bold. Yeah. Og Erland kunne også meget med en bold, men han havde også kræfterne og viljen, altså han havde det der, han,
Det. Han var en fantastisk træningspartner, Erling, det må jeg sige. Det var, der er ingen tvivl om, altså, at jeg havde aldrig nået det, jeg har nået, hvis jeg ikke havde haft sådan nogle træningspartnere. Og også, jeg har været heldig og har haft nogle muligheder for at træne det, jeg kunne. Også både med hallen, at jeg kunne spille meget der. Og da jeg kom til København, at jeg kom til at møde Henning Borg og Anna Kops og alle sådan nogle der. Er det noget med, at man skal give stafetten videre, om jeg så må sige? Altså, selvfølgelig. Og der kan man jo så beundre, som du selv var inde på, Marine der fra Spanien. Der er jo ikke nogen, der har givet hende en stafet. Nej, det er der ikke. Men det har vi så i Danmark jo. Ja, men altså, jeg vil ikke sidde her og udtale mig om det. For det, jeg ved ikke, altså jeg har brug for fornemmelsen, jeg ved ikke, om de træner hårdt nok. Nej. Eller om der er for meget taktisk træning, eller... Altså, jeg har, når jeg har set billeder fra Brøndbyhallen, så har jeg jo aldrig set nogen, der løber i 2 timer og slås om hver bold. Okay. Altså, det er altid sådan noget teknisk træning, når der ligger 10.000 bolde og flyder rundt omkring. Og det må jeg indrømme, altså. Jeg skal da ikke sidde og blive mig klog på det, men det er bare mærkeligt, at for bare 3 år siden, havde vi fantastiske spillere, der kunne følge med. Ja. Altså Mathias Bo og hvad hedder de forskellige, ikke? Og pigerne havde vi altid en fremme, Camilla Martin og Lene Bauer. Ja. Altså der var altid nogen, der var med. Der var altid en, der var med fremme. Ja, vi havde men, vi i dag, en bølgefelt, kan man sige. Også. Altså jeg synes, de 2 piger, der er fremme i øjeblikket, de teknisk, så er de... Men jeg ved ikke, om de mangler lige det sidste, altså om... Det er der er mange ting. Man skal altså spille single i dag. Jeg siger jo gerne, altså du skal kunne løbe et maratonløb, men du skal løbe det som 100 meter. Ja. Men jeg skal ikke gøre mig klog på det. Jeg skal lige høre her på falderevet, Grønært, dit kælenavn. Hvad kommer det af? Det må jeg høre. Jo, men det er jo fantastisk, fordi... Det kommer så af, at lige efter krigen, der løb jeg meget i byen for min mor. Hun havde den der virtualforretning i Nykøbing Falster, og så overfor, der var en købmandsforretning, og så skulle jeg over og hente varer for hende og sådan noget. Og så kom jeg ind der, og så havde hun givet mig min brors Gamaccia-bukser på til op under, helt op på maven, og hans store fitlessstøvler, og så havde jeg en eller anden hue på. Og så kom jeg ind i forretningen, og så sagde købmanden Nibble der, han sagde, du ligner jo Grønært fra Skipper Skrækblad. Og så stod min legekammerat inde bagved og hørte det, og han løb ud på gaden, og så da jeg kom ud der fra købmandsforretningen, der stod der 20 unger op. Grønært, du ligner Grønært. Og min mor var tosset. Men senere hen, der brugte jeg det jo i forretningen, og jeg var chokeret, da jeg havde brugt det et par år, både på træningsdragter og trøjer og tasker og min logo på papir. Altså, jeg brugte det virkelig meget. Det der K-A-N Sport, og i stedet for det der O, der lavede sig en bolle over. Og så fik jeg lige pludselig et brev fra Walt Disney-koncernen, om jeg havde tilladelse til at bruge den der Grønært. Så jeg fik jo et chok. Ja, det er klart. Men så skrev jeg et sødt brev, at sådan og sådan var det kommet. Sådan var det kommet, Og jeg blev kaldt Grønært, og jeg sendte udklæb og omklæb og sådan noget. Men så fik jeg et brev, at de syntes, det var et meget sødt brev. Men jeg skulle så betale $25 om året. Ej. Jo. Og så efter 25 år, der fik jeg brev om, at nu behøver jeg ikke at betale. Altså, du betalte det faktisk? Jeg har betalt i 25 år. Og jeg gasser jo lidt. Det er mig, der sørger for, at den der Walt Disney-koncern, det går så godt for mig. Det er mig, der har betalt cirkus. Men altså, jeg har haft meget fornøjelse. Og jeg må indrømme, altså, det er måske åndssvagt, men jeg bruger det meget nu. Ja, det er da klart. Og der er sgu mange, jamen, Knudov Nielsen, det kender de ikke. Nej, man jamen, så siger, det kan jeg kun bekræfte. Når jeg så siger, men jeg hedder Grønært. Er du Grønært, siger de så. Og det synes jeg var meget sjovt, ikke? Så. Ja. Jamen, ved du hvad, Grønært? Jeg takker for interviewet. Ja. Velbekomme. Tak.